Karen, jeg ved slet ikke, om jeg går rigtigt ind her, eller hvad jeg... Nej, jeg bliver faktisk forvirret, og jeg bliver bange også og forvirret. Karen, kommer du og hjælper mig? Karen, altså... Ja. Sød Karen, vi skal ud og finde en luder, ikke? Ja. Det kan da selv være, du sagde. Gud, hvor kinky, Karen. Tror jeg nok, Asger ville synes, var meget interessant, hvis jeg var. Asger, han siger... Ej, du taler om Asger hele tiden. Fordi jeg elsker Asger, jo. Ja, jeg elsker Kari Sil, men jeg taler jo ikke om det hele tiden. Nej, Gud, Karen, der sidder et band over i den anden side. Tror du, der er sorte mænd i det band der? Halløjse, dasse, basse. Jeg hedder Susanne. Sikke, der er en stor trompet, du har. Susanne, du står og flørter med ham. Nej, jeg gør det. Ja, det gør du. Ej. Er Susanne, vil du i seng med ham? Nej, jeg ved det ej. Jeg vil i seng med dem alle sammen. Men jeg kan ikke, for jeg har Asger. Ja, og jeg har Kari Sil. Ej, hvor er I søde. Må man sidde på nogen? Nej, Susanne, gå væk. Kom nu her, de er farlige. Alle mænd, de er dødsansvarlige. De er kriminelle helt bundet. De skulle spærres ind hver en. Jeg har engang kendt en mand, det var en meget, meget ubehagelig oplevelse. Ham der kender jeg. Han er dødsansvarlig. Ham og så hans liderlige lillebror. De slæber sagsene. De slæber sagsløse kvindemennesker ned i trappeskakter. Og ved du, hvad de gør ved dem? Hvad gør de ved dem? De propper dem med mad. Er det rigtigt, Karen? Ja, hvordan tror du, at jeg kommer til at se sådan ud? Karen, hun er så sød, hun trænger bare sådan til en mand, det gør hun altså. Sådan en mand som Asger, er det ikke rigtigt? Ej, hvor ville det være dejligt for hende, hvis hun fik sådan en mand. Ikke? Sådan jeg en dejlig, vil sige, hvis du taler mere med Asger. Hver gang du nævner Asger, så bliver jeg bare så træt. Jeg er så træt i hovedet, så er jeg nødt til at lægge mig ned. Karen, lad være at lægge dig ned, det tager så lang tid at få dig op igen, ikke? Og så holder vi op derovre. Så, Karen, du kan godt komme op, skynd dig at komme op. Der sidder en luder herovre. Hvor? Det er godt, jeg kan se en på lang afstand, hun sidder lige derovre helt yderst. Hej, sødskat, er du en lykkelig luder? Er du så lykkelig, hva' sødskat? Ej, hvor er hun sød. Prøv at se en lykkelig luder dernede, Karen. Det er der, helt yderst, det er, hun er lykkelig luder dernede. Ja, kan du ikke se, hvor hun smiler? Prøv at se, hvor hun smiler dernede. Hun smiler sgu da kun, fordi hun er tvunget til det. Den ulækre alfons, der sidder ved siden af. Hvor skulle du skamme dig? Nej, Karen. Puha. Ej, det må I virkelig undskylde. Lad sig være. Lad manden være, Karen, den søde mand. Hold op, Karen, så. Hun er yndig, den luder. Nu holder du op, Karen. Sådan en luder der skal Asger også have. Det skal han simpelthen, jo. Det skal han. Og jeg skriver det ned. Han er så svær at give gaver, altså. Jeg ved slet ikke, hvad. Nej, Gud. Karen, kom herover og se. Hele salen er fuld af lykkelige luder. Hej. Ej, piger, nej, hvor er det dejligt. Tænk, jeg tror også, hende Lisbeth Dahl er luder, hva'? Tror I ikke også det? Og det her, det er jo Lisbeth Dahls cirkusserevy. Det er jo cirkusseteltet, vi sidder inde i. Åh, cirkusseteltet. Ditte. Er det ikke dejligt? Ditte, hvad så? Hvad har vi to aftalt omkring improvisationer, hva'? Helt ærligt. Helt ærligt. Hvad? Ja, Lisbeth, hvad sagde du? Du sagde, at du synes, at vi skulle holde os på måtten. Ja, jeg mente jo nok ikke den måtte, vel? Nej, Lisbeth, hold op med at blive sur. Det er jo ikke mig, der siger de ord. Okay, hvem er det så? Hvem det er? Det er Susanne Bjerghus. Det er Susanne Bjerghus, der siger, at det ikke er mig. Det er nok den dårligste undskyld, jeg nogensinde har hørt fra noget. Jeg gider ikke være med. Det gider jeg ikke. Der sidder folk her, de har betalt en formue, så står du der, og så siger du sådan noget. Kan du så sige undskyld til publikum? Undskyld publikum? Ja, undskyld publikum. Undskyld hvad? Undskyld, at jeg sammenlignede cirkusheltet med dig. Nej! Du gør det ikke engang til. Undskyld, Lisbeth, det var en dum sammenligning. Det siger var du ikke. Også fordi det her, det er et stort, gammelt, fugtigt cirkustelt. Hvad? Og der er plads til, at Ulf kan stå oprejst. Nej!